Ja, det gør sig. Godt kald. Spille! Ja, tak! Nå. Sådan! Sikker. Ja! Super, Rikke! Hvad er det her? Tre. Sådan! Godt! Amin! Godt bak! Dærlig, Kenneth! Du er ikke bedre, Patrick. Patrick, er du sikker på, du kommer til at spille CFA? Skud da. Spil lige med. Så er det Mav. Ui! Godt bak! Godt bak! Eske. Hvor er du? Hey, nu. Amin! Hej. Skud eller slip? Ja! Er det jo den, Amin? Han er ikke lige. Hey! Eller vil du være 5? 5? 5? 5? Så skal vi få mod venstre vej. Ej, han kan ikke hætte til en bold! Åh, oh, det er top! Vigtig igen. Godt, Eske! Slippe! Vent en sekund! Tak, Jasper! Nej, vi går, Eske! Ja, han lander 5 mere. God bund! Kæft, vi slår spil. Det er ikke virkelig livet, og så skal han gøre. Ja. Nej! Det er ikke sygt. Nej, nej, flot! Ikke igen da! Var det... Op, op! Var det Nella på... Den var stor! Var helt alene, Jonas! Kanten ud! Ud af kanten! Ud! Sådan der! Ej, Jonas får saven! Han er der igen, kanten! Ja. Ja. Oh. Kom igen, Jørgen! Højre, højre. Stop, Kenneth! Skyld! Skyld! Og det er langt. Nej, kære! Vi kan heller ikke. Tak ned, Jørgen. Vi svarer på det, vi bare grint. Og så sender vi igen. Der, dejligt. Sådan. Nej! Nej! Ej, ja. Åh! Kom igen! Oh. Godt Toft! Yes. Det er super Toft! Ja, Toft! Ja, det er fint! Det er fint, Lange! Sæt Lars! Ej, skal det køre? Ja! Ja, tak, Jonas! Er det okay? God sol, Jonas! For satan, Messi! Ikke lave noget nu. Jamen, det er godt. Godt, Firat! Kører bak. Der. Ikke lave noget. Helt alene, Lone. Toft er med på midten. Alene, alene. Ja, det er super, Lone. Ryk! Wow, hvor satan da! Okay, Røgne. Lomper. Vi tager lige også 10 minutter. Og Hessel. Du kan være.
holmerne, tror jeg. Ja, ikke? Han har ikke meldt sig. Ja, men du har ikke den, der giver navnet til mig, så er du ikke berettig til at spille. Kom, Jose, kom, kan jeg sige. Det er din Tof! Godt, Tof! Godt, Tof! Super, Tof! Vi hjælper holdet. Han er så kold. Det gjorde han ikke. Tof, det er din! Kom, kære, helt ud! Dejligt, kære! Godt, kære! Nej, Det er sammen med hunden. Det er sammen med hunden. Det er også en billigere kilopris. Han hedder Josef! Sig dit navn for fanden! Spil nummer 10. Sibær nummer! Godt set, Jens Lund! Der er bare en masse morfin, så der ikke bare er. Men nu er der godt kommet ind til tiden, og heldig godt. Skyd den ind! Skyd! Skyd, kammer! Nej! Ej, nej, nej! Det er kæmpe stor. Ej, hvor er det lækkert! Fuck det, man. Nej. Det var ikke Nelle der, var det? De står lige på stregen! Det er det mest syge nogen, jeg nogensinde har set, det der. Prøv lige at give kammeren bolden, mand. Prøv at se dem to derovre, mand. Jeg ser noget fra dig. Back for kameraet. Hvad sker der for det der? Det skal bare over muren! Jeg har aldrig set noget lignende. Fanden stille, mand. Jamen, det virkede da. Hold kæft! Læs nu bolden! Han har ikke dømt offside endnu i dag. Nej! Godt, Hed! Ej, Hed! En afslut! Er det fint, kære? Ja, kære. Din gamle hund. Hvad vil du have derfra, hvis det er? Nej, hvor er det spindsygt! Nej! Hvor sæt, godt hedder, mand. Hey! Dommer for helvede! Nej. Snak! Bæste! Ja, det er godt, dommer.